Jeg måske lige skal forklare lidt om, hvad årsagen her er. Yeah. Altså, vi har fået det til det her program her, som hedder Verdens Værste Livretter. Yes. Hvor vi rejser rundt i verden og smager på forskellige ting. Niklas er verden på det. Ja. Kan du se, nu har vi listet lidt op af alle de sjove ting, man skal prøve rundt omkring i de forskellige verden, ikke? Pua, abehjerne, penisfisk og hajkød i hajurin. Ja, der er meget urin. Det må vi se, når vi mixer. Vi skal ligesom have Niklas bragt ind i det her på fjernsyns mode, ikke? Og så vil jeg bare, jeg vil virkelig gerne altså, have din hjælp, fordi du har stort set lavet alt, jo. Kun af Amazon. Ja, okay. De vil gerne se noget fra os snart, ikke? Faktisk i dag. Vi skal lave en intro-video. Okay. Ja. Og det er derfor, vi har skrevet noget herned. Ja. Tænk bare på, at måske at skyde Niklas. Ja, ja. Og så kunne du måske komme med nogle noter på, hvad du siger. Ja, eller sådan noget, ikke? Andet, Jeg vil prøve at læse det her. Så filmer jeg, og så tænker jeg, så kan du se, jeg sidder bare lige og lytter med. Så kan du kan bare give alt feedback, og så kan være straight up ærlig. Okay, perfekt. Yes. Okay. Værsgo. Okay. Velkommen til Verdens Værste Livretter. Mit navn er Niklas Bentner. Og fra... jeg glæder mig sygt meget, og jeg skal ud i verden og smage nogle af de mest fantastiske livretter fra de forskellige lande. Fra musevin til i Kina og madgås til Sardinien. Det bliver klamt og ulækkert. Jeg glæder mig helt vildt. Skal vi ikke bare komme i gang? Yes. Ja. Prøv bare at læse den, så, og så... Du ved, hvad du skal sige. Lad være med at lave det ordret, hvis det er, du føler, at du ikke vil sige alle ordene. Ja. Og så sæt din egen fyldeord ind. Fedt. Så jeg kan i hvert fald mit navn. Ja, det sidder med det. Sidder med det. Okay. Værsgo. Velkommen til Verdens Værste Livretter. Mit navn er Niklas Bentner, og jeg skal ud i verden og smage nogle af de skøreste livretter i verden. Og jeg glæder mig helt vildt, så skal vi ikke komme afsted? Ja. Man kan stadigvæk godt høre lidt, at du taler til et kamera. Ja. Skal Melvin lige prøve at lave den? Så kan du se det, så kan du kopiere det jo. Det du synes er spændende. Ja, det kunne være mega fedt. Det kunne være mega fedt. Hvis jeg får nailet den her, så skal vi jo næsten lave noget sammen på et tidspunkt. Ja, det er fornøjelse. Det kunne være sjovt. Ja, det kunne det. Og værsgo. Så er vi landet i Dongguan i Kina. Og vi er taget direkte ud, fordi her der skal prøve noget, der lyder helt vanvittigt. Nemlig jomfru-drengeæg. Ja, og du har sikkert gættet rigtigt. Det er noget, der er badet i urin. Så jeg synes bare, vi skal komme afsted. Der kan man godt se en lille... Der var altså lige en niveaustigning der. Kæld, mand! Hej. Hej, Karin. Hej, Niklas. Hej. Hej, Melvin. Karin. Amazon. Man kan tydeligt mærke næven og... Altså, ja, det er spændingen, det hele. Ja. Ja. Får du lidt tricks, Melvin? Går det? Ja, han er fuldstændig crushed it, altså. Ja. Er han god? Ja, man kan godt mærke, at han har været i game i lang tid, men det er også derfor, at han er her, ikke? Altså, det er virkelig dejligt, at du er på, Melvin. Ja. Det kommer virkelig til at give lige præcis den dynamik, som du har brug for os som uerfaren, ikke? Jo. Kan I bruge hinanden til det? Kan man sådan tale lidt, når I begge to skal? Kan I tale op til hinanden på den måde? Fordi I har lidt forskellige dynamikker. Altså, jeg tror, det kommer til at fungere rigtig godt som værtspar. Nej, jeg skal ikke med. Jeg hjælper bare lige nu. Ja. Vi er bare øget igennem her. Ja. Ja. Du har lige sagt, at Melvin han var på, Niklas. Nej, jeg har ikke sagt, at Melvin på. Jeg sagde, at han var her at hjælpe nu her til projektet. Altså, du er ikke blevet informeret om, at vi gerne vil have jer to som... Som par? Ja. Nej, det er jeg ikke. Ej, okay, det er bare den aftale, vi har haft møder om. Der er også, Niklas, det er lidt mærkeligt. Ja, vi har skrevet det, men jeg har ikke lige fået nævnt det for Melvin endnu. Okay. Nej, der er vi ikke endnu. Nå, det er helt sikkert det, vi gerne vil. Altså, nå, okay. Det er at have jer sammen. Altså, fordi Niklas har ikke den værtserfaring, som du har. Så vi tænker, at den dynamik mellem jer vil være rigtig god. Og det var lidt sådan en forudsætning for, at vi kunne lave det program. Det nævnte vi i starten jo, at det kunne godt være en mulighed måske. Du sagde, at du havde haft fat i Melvin.
Nej, vi har været skrevet sammen om at mødes her i dag. Ja, okay. Ja. Men altså, men du er klar på det. Jeg ved ikke med perioder og kalender og alt muligt, det skal jeg lige hjem og tjekke. Det er til foråret, tænker okay. vi. Ja, 4 måneders tid. 4 måneder? Ja. Ja. Der har jeg lige et bagland, der lige skal clears først. Okay. Ja. Kender du slet ikke til showet, eller er du slet ikke blevet briefet om det hele? Jo, eller? Jeg er lige blevet briefet om det. Nu er. Nu? Okay. Det er bare virkelig sådan, det er slet ikke det, du har sagt til mig, Niklas. Du har sagt, at I har talt sammen flere gange. Ja. Vi har sagt ja, fordi at Melvin var med. Drømmescenariet var Melvin, ikke? Ja. Og hvis han af en eller anden årsag måske ikke kunne, så vil jeg måske tage den alene. Jeg tror ikke på det, men Niklas. Okay, men... Melvin, har du interesse i at tage... Altså, nu er jeg lige blevet briefet om det her nu. Ja. Altså, det er 4 måneder. Jeg laver desværre alle mulige ting, så det vil jeg kunne. Men jeg vil da sige, jeg er meget, meget sikker på, at Niklas vil kunne gøre det. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Det er dejligt, du siger det, Melvin, men altså, jeg kan mærke, at der er et eller andet tillid i det her samarbejde. Jeg synes, det er uprofessionelt, at I sidder og siger noget til mig, og så har I overhovedet ikke clearet det. Jeg har sagt udtrykkeligt, at Melvin var med, og I havde talt med ham. Nej, vi vil sige, jeres entusiasme for, at Melvin skulle være vært nummer 2, har vi måske kommet til at overkompensere ved så måske at sige, at det var en pisse god idé. Ja, altså, og så vi måske kommet til at sige ja. Ja. Det ved jeg ikke. Altså, det kan jeg ikke lige huske. Jeg ville elske at lave det, men ja, okay. Jeg synes, det kunne være meget spændende. Men jeg har jo desværre... jeg har jo bare et bagland, jeg skal have tjekket angående noget. Altså jeg tænker, hvis Melvin ikke er på, så er der ikke noget program. Okay. Jeg er lidt ked af at høre. Vi har haft 3 måneder til det her, og jeg har fået 700.000 i forskud. Vi skal have de penge tilbage, og så må vi finde en eller anden afdragsordning eller et eller andet. Så I vil have de 700.000 tilbage? Ja, selvfølgelig. Jamen, de er jo brugt. Det er jo, På hvad? På 3 måneder? Ja, på løn, alt muligt udlæg. Jo, vi skal jo have en løn for det, kan man sige, ikke? Ja, det må I snakke med en af juristerne om. Vi er i hvert fald ude. Vi trækker os. Det er slut. Altså, det er, vi trækker os. Okay. Hvad var det så? Jeg kan høre. Det er ellers et fedt program.